Mine damer og herrer, glædelig jul og godt nytår. Traditionen tro, så er det blevet den tid på året, hvor jeg sætter mig ned og kigger tilbage på, hvordan mit år det er gået. Og jo ældre jeg bliver, desto mere selvhøjtidelig synes jeg, den her tradition bliver. Omvendt, så nyder jeg også at sætte mig ned og kigge på alle de her minder, fordi det er faktisk ret hyggeligt, synes jeg selv. Så det tænker jeg selvfølgelig også, vi skal gøre i år. Og 2023, det har nok været et af de vigtigste år i mit liv indtil videre. Jeg føler virkelig, at jeg har fundet mig selv på en anden måde, end hvad jeg før har gjort. Jeg føler, at jeg har en anden ro i kroppen, som jeg længe har savnet. Og lige nu, imens jeg sidder her, der har jeg det virkelig godt. Mit år, det startede med, at jeg flyttede til København. Og jeg tror helt sikkert, det har haft en stor betydning for den udvikling, jeg føler, jeg har været igennem. Jeg føler mig ret meget hjemme her i lejligheden, selvom jeg kun bor til leje. Og jeg er lidt spændt på, hvornår jeg ender med at købe en bolig igen, fordi det vil jeg gerne. Men lige nu, der er jeg her, og det føles virkelig godt. I foråret, der fik jeg et fuldkommen uventet jobtilbud, som jeg for det første aldrig havde regnet med, at jeg skulle blive tilbudt. Men jeg havde heller aldrig regnet med, at jeg ville ende med at sige ja. Jeg blev nemlig spurgt, om jeg kunne have lyst til at medvirke i Askepot The Musical. Og i starten, der tænkte jeg, nej, selvfølgelig skal jeg ikke det. Jeg er ikke skuespiller, jeg er ikke sanger, jeg er ikke danser. Men alligevel, så valgte jeg faktisk at mødes med instruktøren og producenten. Og efter vores møde, der var jeg fuldstændig høj på ideen. Jeg synes, det lød så sjovt og som noget, som jeg ville være virkelig ked af, hvis jeg sagde nej til. Så jeg endte med at takke ja til jobbet, og få dage senere, der stod jeg altså til kostymeprøve. Jeg var til plakatskydning, og så blev det hele offentliggjort ved et stort pressemøde få uger senere. Så til foråret, der skal jeg altså på noget af en prøve, når jeg skal på de skrå brædder. Det betyder jo altså også, at den første halvdel af 2024, der er jeg travlt optaget af musicalen, og derfor kan jeg ikke give min YouTube-kanal så meget opmærksomhed, som jeg måske egentlig gerne vil. Men jeg skal simpelthen prøve noget nyt. Jeg skal udfordre mig selv, og det bliver mega spændende. Med mit arbejde, der er jeg så mega privilegeret, at jeg også får mulighed for at rejse en del. Og det er der altså også blevet gjort i år. Jeg har blandt andet været en tur i Spanien. Jeg var i Schweiz med min gode ven Malte. Og så var jeg blandt andet også på en pressetur til Holland. I maj måned, der fløj jeg til Karibien for at medvirke i tv-programmet Over Atlanten, hvor vi sejlede i en sejlbåd hele vejen fra Karibien til Portugal. Vi var 16 dage til søs, men fordi programmet ikke har haft premiere endnu, så må jeg desværre ikke fortælle jer noget om turen. Det eneste, jeg kan fortælle, er, at det var en fuldkommen uforglemmelig tur, og jeg er meget, meget taknemmelig for, at jeg fik lov til at være med. Da jeg kom hjem igen, tog jeg til Færøerne for at besøge min gode ven Bertram, som jeg ikke havde set i et halvt år. Og det var faktisk lidt specielt at se ham igen, men på den positive måde. Vi snakkede nemlig om, at vi begge to kunne mærke på hinanden og på os selv for den sags skyld, at vi havde en anden ro over os, end vi normalt plejer at have. Og det var bare virkelig nogle gode dage, vi havde sammen, og jeg er glad for, at jeg nåede at besøge ham, inden han flyttede hjem til Danmark igen, hvor han bor nu. Udover at det her er en tradition, det her året, der gik halløj, jeg har gang i, så er det også blevet lidt af en tradition, at jeg sammen med min gode ven Christian kører en landsdel rundt på knallert. Så selvfølgelig så var vi også på sådan en tur i år, hvor turen den gik til Sønderjylland. Min YouTube-serie, Hvad kan jeg blive, er der selvfølgelig også blevet produceret en masse nye episoder af. Udover at jeg har besøgt arbejdspladser, så har jeg altså i år også haft fokus på at lave en del specials. Altså hvor jeg følger store personligheder frem for arbejdspladser direkte. I starten af året, der lavede jeg blandt andet en episode med Jakob Riisgaard. I sommer var jeg på Grøn Koncert med Benjamin Hav. Og så var jeg med Thor Farlov til en af hans koncerter i Aarhus. Og jeg kan allerede nu løfte sløret for, at der selvfølgelig kommer en masse nye episoder i 2024, som jeg håber, I har lyst til at se. I sensommeren blev jeg spurgt, om jeg ville have en lille rolle i MediaVars nye børnefilm, der udkommer næste år. Den hedder Børnene i Sølvgade, og selvom det er en lille rolle, så var det virkelig sjovt og en stor oplevelse at være med på et par dages optagelse, fordi det var noget helt andet, end hvad jeg er vant til, når jeg for eksempel medvirker i tv. Den 26. september, der postede jeg noget på min Instagram, som fik meget mere medieomtale, end hvad jeg nogensinde har oplevet før. Og samtidig, så var der en af verdens mest magtfulde CEOs, der postede lidt det samme opslag på X. Jeg refererer selvfølgelig til mit møde med Tim Cook, Apple CEO. I forbindelse med hans tur rundt i Europa, der vil jeg nemlig gerne mødes med en content creator. Og der blev jeg altså den heldige. Da jeg blev spurgt, om jeg ville mødes med ham, havde jeg selvfølgelig en idé om, at medierne måske ville skrive om det. Men jeg havde aldrig i min vildeste fantasi troet, at det ville blive så omtalt og dækket, som det gjorde. Og det gjorde selvfølgelig, at det var nogle virkelig vilde dage at være mig, fordi det fik
så absurd meget opmærksomhed. Men vigtigst af alt, så havde jeg en virkelig god oplevelse sammen med Tim Cook. Han var virkelig nærværende, virkelig i øjenhøjde. Han var meget nysgerrig, og vi havde altså en samtale, hvor vi rendte rundt i Nyhavn sammen og talte primært om, hvordan er jeg arbejder, hvordan jeg producerer indhold, og hvordan hele mit take på content det egentlig er. Den 11. oktober havde jeg premiere på mit nye format Bålsnak, hvor jeg sidder rundt om et bål og har en samtale med en gæst, jeg har inviteret på besøg. Grunden til, at jeg lavede Bålsnak, var fordi jeg savnede at lave noget indhold, der var helt nede i tempo, og hvor der var tid til en god samtale. Samtidig med det, så ville jeg også gerne gøre det i nogle visuelt flotte rammer, og der synes jeg bare, naturen og det, at sidde med et bål, opfylder de kriterier fuldstændig. Første sæson, den ligger på min kanal nu. Den er blevet taget virkelig godt imod, og jeg glæder mig til i det nye år at skulle arbejde på en sæson 2, fordi det er noget, jeg rigtig gerne vil lave mere af, og Bålsnak er et produkt, jeg er virkelig stolt af at have lavet. I november måned, der rejste jeg afsted på endnu et eventyr. Den her gang, der var det Japan, hvor jeg var afsted i 3 uger sammen med min gode ven Mads, som er en virkelig dygtig fotograf. Desværre så fik jeg en infektion i benet få dage efter vi var ankommet. Og det gjorde altså, at turen den blev lidt anderledes, end hvad vi havde drømt om. Men når det så er sagt, så var det en fuldstændig genial og flot tur. Og på turen, der producerede jeg selvfølgelig en masse vlogs, og optog faktisk også 2 nye episoder, Hvad kan jeg blive, som er første gang nogensinde, jeg laver det i udlandet. Og dem glæder jeg mig altså til, at I skal se. Og nu er vi her i min lejlighed i København. Jeg kan ikke beskrive nok gange, hvor taknemmelig jeg er for, at jeg kan få lov til at kalde det her for mit arbejde. Det er fuldstændig fantastisk, at det kan lade sig gøre. Og ja, jeg vil bare gerne sige tak til alle jer, der følger med derude. Husk at gå efter jeres drømme. Husk at gøre det, som gør jer glade. Og husk at passe på hinanden. Rigtig godt nytår. Tak for 2023. Jeg er spændt på at se, hvad 2024 det byder på. Godt nytår.